Jeg er historiker, og nu vil jeg fortælle noget om middelalderen. Middelalderen strækker sig over 700 år og finder sted fra 800 til 1500-tallet. I Danmark var vi vikinger, og vi troede på de nordiske guder. Det var Harald Blåtand, som gjorde Danmark kristne, og vi fik middelalderen. Jeg er en viking. Her hvor jeg kommer fra, er det meget vigtigt, at man ikke bryder reglerne, for så vil der ske konsekvenser. En af de vigtigste regler er, at man ikke stjæler en anden kvinde. Og hvis man bryder disse regler, kommer man i gabestok. Ellers kommer man en tur i katapulten. Vores vigtigste opgave er at drikke en masse. Ja, og middelalderen kan deles op i 3 tidsperioder. Den tidlige middelalder, højmiddelalderen og den sene middelalder. Den tidlige middelalder starter, da Romerriget brød sammen, og denne periode kaldte man for feudalsamfund. Men i denne tid var vi vikinger store. Vi plyndrede lande som Frankrig og England mange gange. Og vi havde ingen konge til at bestemme over os. Der var kun en række stormænd og de græske guder, som bestemte over os. Der var dømt krig mellem kongen og kirken og magten i Danmark. Men i oktober 1536 blev Christian den 3. konge ved en borgerkrig. Jeg er kong Christian den 3. Jeg befaler dem i fængsel, biskop, og alt din jord skal jeg have. Nu skal der gennemføres. Denne reform betød, at kongen havde skilt sig af med de stærkeste modstandere gennem mange århundreders kampe. Reformen var opfundet af Martin Luther, som tog afstand til kirkens aflad. Og der kom en helt ny kirke ud af det, nemlig den evangeliske lutherske. Reform er meget dårligt for kirken og for befolkningens tro. Men folket har jo talt. Jer og jeres tro kan ikke hjælpe som med den sorte død. Den sorte død er ikke vores skyld, men Guds vilje. Jo, det er. Det er os, der har ret. Det er folket, der har ret. Gud har altid ret. Han ved bedst for befolkningen og for mennesker. Ikke i den her sammenhæng. Folket har talt, og jeres tro kan ikke hjælpe jer. Oplysningstiden var fra 1700 til 1800. Der var enevælde i Danmark, og i 1769 bestod kongeriget af Danmark, Norge, Island, Grønland og hertugdømmerne Slesvig, Oldenburg, Delmenhorst og Holsten. Begrebet oplysning hensyder til en filosof og naturvidenskabelig udviklede menneskets viden om verden og brugte resultatet til at sætte spørgsmålstegn ved kongemagten og kirken. Begrebet oplysning har siden oldtiden betydet religiøs og filosofisk klarsyn. Danmark var en af de førende lande, når det galt slavehandel. Danmark havde en fæstning i Christiansborg på Guldkysten i Vestafrika, samt flere øer i Vestindien. Danmark brugte slaverne til at producere sukker. Jeg, John Wesley, synes, at folk, der har med slavehandel at gøre, er nogle dårlige mennesker. Jeg, Charles Montesquieu, synes, at slaverne ingen god sjæl har, og derved er der ikke noget dårligt i at holde dem som slaver. Jeg, Erik Pontoppidan, jeg mener dog, at de indfødte, som nu er slaver, blot har fået det bedre af at være slaver. I 1730 var der lavpunkt, som betød, at der var krise i landbruget. Dog 10 år senere, altså i 1740, blev den danske kreaturbestand ramt af sygdom. Ja,
Det var en slem tid at være bonde, da omkring 70% af vores kvæg døde. I 1750 kom der international højkonjunktur, hvor der var en øget efterspørgsel på landbrugsvarer. Landbrugseksporten steg med 50% fra 1730 til 1750. Produktionen blev forbedret og pris og havre blev fordoblet. I 1730 kom stævnbåndet. Ændringen 1774 ophævet 1788. Ja, allerede som 14 og op til 34-årige bønder skulle vi blive på det gods, hvor vi var blevet født. Dog i 1774 blev den ændret, og alderen blev sat til, at man var blevet 40 år. Der blev sagt, at begrundelsen var, at så var der mere tjeneste til militæret. Dog var det til at sikre arbejdskraften til landbruget. Romantikken finder sted fra 1800 til 1870. I 1800-tallet tabte Danmark rigtig mange krige til England. Jeg er den engelske flådes leder, og vi er i krig med Frankrig. Vi og de allierede sejlede til Danmark uden varsel, da vi havde brug for Danmarks store flåde. Man kan jo lave en aftale med Danmark om, at de kunne give flåden uden kamp, og så ikke gå i krig mod dem. Jeg er den danske konge. Jeg synes ikke, at vi skal give vores flåde videre, og jeg troede, vi var allierede. Vi vil gøre alt for at få jeres flåde, og nu siger jeg det ikke flere gange. England bombarderede København med nye våben og kanoner. Her blev Danmark hårdt ramt og skadet, og gav flåden til England. Men Frankrig vandt dog efterfølgende over England. Vi tabte til Frankrig og er beordret til at udrede skaden, som vi har forvoldt jer. Men romantikken handler dog ikke kun om krige, men også guldhornene, som blev stjålet og fundet et par gange. I denne tid dyrkede man nationalfølelsen, hvor man blev fuldt fokuseret på naturen og at man var et fællesskab. Universel romantikken er også den tid, man ser på, hvor man koncentrerede sig om de nordiske guder. Moderniseringen inddeles af to hovedbegivenheder. Den franske revolution og den industrielle revolution i England, begge i slutningen af 1700-tallet. Danmark blev et demokratisk land i 1849, da grundloven blev indført. Dog var det kun mænd over 30, og som havde sin egen husstand, som kunne stemme. I 1848 blev den første jernbane bygget, som gav et øget forbedring på handel, og man derved i gang med en økonomisk vækst. Der blev fokuseret meget på landbrug, jord og derved forbedret fødevareproduktionen. Dette resulterede i, at befolkningens vækst steg. Der var børnearbejde i starten af 1900-tallet. Det var rigtig hårdt at arbejde. Vi blev tvunget til at arbejde efter vi var færdige med skolen. Vi arbejdede hver dag i 12-16 timer, og nogle dage endnu mere. Men jeg er nu stadig glad for det, fordi nu kunne jeg nemlig tjene penge hjem til familien, og der kom mad, som var bedre end det, vi plejede at spise på bordet. Vi kunne købe bedre redskaber til hjemmet. Her er
sagt ned for min cykel. Den kommer hurtigt langt omkring. Jens Otto Krag. Lige nu har vi nok den værste periode for dansk økonomi. Efter at økonomien var gået helt utroligt dårligt i en periode. Det hele startede i USA den 30. januar 1933. Satte den danske regering sig ned og prøvede at løse krigen. Jeg er Poul Hartling, og den dag aften blev der foreslået 2 modeller, som måske kunne hjælpe Danmark ud af krisen. Den tyske model, som var, at Danmark i en kort periode blev diktatorstyr, indtil problemerne havde løst sig selvfølgelig. Det vil sige, at borgerrettighederne blev sat til side. Og den anden model var den danske model, som gjorde, at vi i fællesskab løste krisen og kom ud af den sammen, uden noget som helst diktatorstyre. Den danske model, hvor vi med demokrati forhandler os frem til et forslag og kommer ud af krisen sammen. Vi har desuden, grundet vores gode økonomi, fået en folkepension, som trådte til i 1956. Det gør, at 2 gamle statsministre som os 2 kan holde op med arbejde og nyde resten af livet sammen. Vi har via højkonjunkturen, som har gjort, at vi har fået flere i arbejde og skabt den danske velfærdsstat. Danmark blev som et af de første lande medlem af FN. Det skete i 1945, samme år som det blev oprettet. Men i 1949 blev Danmark også medlem af NATO. Det er godt, at NATO er blevet oprettet, hva'? Ja, det skal siges. Det er simpelthen så dejligt at have så mange allierede, som er klar til at springe ud for at redde en. Det er fordi et angreb på et NATO-land er det samme som et angreb på alle NATO-lande. Selvom vi allerede er medlem af disse organisationer, så må vi også ændre vores grundlov, sådan så at den kommer til at gælde helt til år 2014, hvilket jo for os er den fjerne fremtid. Den nye grundlov, som så gælder, blev vedtaget i 1953. Desuden skal vi også være miljøbevidste. Vi bliver også senere hen atomfri. Alt det er nu gjort, men endnu bedre er økonomien blevet rettet igen. Vi er tilbage på samme niveau inden Wall Street krakkede. Det tog kun 25 år. Der er nu mulighed for, at folk fra 18 år har mulighed for at stemme til valg. Jeg synes også, det er godt, at der er undervisningspligt i landet. Så kommer der måske mange flere statsminister.